Børn, de skal da ud i naturen og have hænderne ned i den. Og det sker faktisk i hvert fald for de her børn. En hobbylandmand har nemlig stillet sin jord med planter og dyr til rådighed for en børnehave, der ligger i nærheden. Så nu møder ungerne her naturen og dyrene. Prøv at mærke, hvor stridige sådan nogle grisebørster. Det hedder børster, de har her. Grisene er populære dyr. De siger så sjovt. Og den ene hedder Gurli. Selvfølgelig. Efter tegneserien for de mindste. 8 børn fra Kvong Private Børnehave er på besøg hos hobbylandmand Søren Brydsø. Jamen, jeg synes, det er fantastisk. Jeg synes, det er jo så sjovt. Han og børnehaven har indgået et samarbejde, hvor børnene skal følge sæsonerne her på gården. Jeg tror, mange børn i dag ved alt for lidt om landbrug. Når de færdes rundt i landskabet, så ser de ikke ret mange af landbrugsdyrene, fordi de står inde i stallene. Her ser de kødkvæget ude på græs, og de ser fårene ude på græs. Og det tror jeg, mange af dem, det har de aldrig oplevet før. I hobbylandbruget er også mange mindre dyr. Prøv at komme herhen, så en af gangen, så dufter jeg lige til pinden. Så kan I dufte myresyren. Kvong Private Børnehave har det grønne flag fra friluftsrådet. Det er nogle store dyr, vi går ind til nu. For her har man gjort ekstra meget ud af, at børnene skal lære om og i naturen. For det første så lærer de jo at passe på naturen og nyde det. Og være i et med naturen. Og det betyder jo også, at de senere hen, håber vi jo, også får en, passer på vores natur. Hvad du har der? Noget uld. Må jeg se? Hvor det kommer det fra? Fra foråret. De lærer også, at brætte neller kan være trælse, men at der er et godt fif. Fik du noget vejbrede på, så hjælper det hele. Her ved fuglekasserne skal de prøve noget rigtig svært. At være stille. Ikke så sjovt. Det er ikke sjovt at være stille. De lærer hele tiden. Jamen på mange måder er det jo den allerbedste aldersgruppe at formidle til, fordi de er så interesserede, og de har ikke nogen forbehold. Man kan sige, de er ikke blevet spoleret endnu. I som pædagoger? Ja, vi nyder det også. Ja, vi nyder det rigtig meget, og lærer også en hel masse ting af det. Dagen er ved at være færdig, når jeg opsummerer på sin egen måde. Så set en hest tis, det så det klamster det hele. Ja, adder. Jonna Gudmundsen fra BUPL. Altså, jeg kan se, det var hyggeligt for børnene det her, men er det også vigtigt for børnene? Det er helt afgjort vigtigt for vores børn at komme ud i naturen og være sammen med dyrene. Og som pædagogen hun også siger i indslaget, at børnene de får et naturligt forhold til den verden, de skal være en del af, og skal lære at passe på den. Og det kan man sige, at de her bæredygtighedsklimatider, så er det jo ret væsentligt. Og de elsker det, vores unger. Men, jamen, altså, er det virkelig nødvendigt? Jamen, de fleste af de her børn kommer formentlig til at bo i en by, og nogle af dem på anden sal og tredje sal. Og landbrug, det er alligevel sådan nogle store industrier, som han selv siger, at dyrene går ind hele tiden. Hvad skal børnene med det her i en moderne tid? Ja, men altså man kan sige, helt grundlæggende, så tror jeg, det er basalt for os alle sammen at være tæt på naturen, ud under åben himmel, ud i den frie luft, hvor dyrene jo også er, hvor planter og alt er til stede omkring os. Men kan de ikke komme det med deres far og mor? Jo, det kan de som end sagtens, og det kan også være nødvendigt, fordi til den udfordring, vi har lige nu, på trods af, at det står i vores styrkede pædagogiske læreplaner, som er en del af vores dagtilbudslov, så står faktisk som læreplans tema, at man skal, natur er en del af det, men vi er ikke nok til at kan tage derud, så det er fantastisk for mig, hvor han siger i indslaget, at pædagogen er afsted med 8 børn. Det er simpelthen ikke en virkelighed for ret mange længere. Hvis man skal afsted, så er det en kæmpe børneflok, og så efterlader man mange derhjemme. Så det der nærvær, vi skal have med vores børn, det er rigtig, rigtig, rigtig svært at opbygge. Må lige høre, er det ikke bare en fagforeningsformand, jeg hører snak nu, som taler for sin syge moster og får flere jobs til dem af din slags? Jo, jeg vil ønske, at du havde ret. At jeg var en træls, gammel, betontung fagforeningskvinde. Virkeligheden er bare anderledes. Vi har set de seneste måneder, at forældrene er kommet meget, meget mere på banen. De har været ude og demonstrere 6. april. De går igen på gaden her 2. juni, fordi de vil have minimumsnormeringer. De har opdaget, at når vi har råbt på som pædagoger gennem mange år, vi mangler simpelthen at være nogle flere pædagoger omkring vores børn, eller det hele taget pædagogisk personale.
for at vi kan give dem det, vi gerne vil, for at vi kan give dem muligheden for, mens de er små, som landmand han også siger, det er mens de er små, de er nysgerrige, de er begejstrede. Vi kunne se den begejstring, de der unger har, de kaster sig nysgerrigt og kreativt ud i alle de her ting, og det skal vi huske at bevare ved dem og tak. Give dem muligheden for. Tak, Jonna.